Vi er DTLT, Danish Taekwondo Demonstration Team, og vi er en samling af taekwondoøvere fra hele landet, og vi er i alderen fra 17 til 39 år. Vores hold består af nogle af de dygtigste taekwondoøvere i Danmark, inden for forskellige discipliner af sporten. Taekwondo er et fantastisk forum at udvikle sig i, og på den måde så har jeg fundet mig selv gennem sporten. Jeg synes tit, taekwondo-folk det er folk, der har fokus på personlig udvikling. Og har en lyst til både at udvikle sig mentalt og fysisk. Please don't turn me down. Jeg tror, det vigtigste for os, når vi optræder, det er, at publikum kan se ideen med det, vi laver. Og de bliver indfanget af vores tema og føler den barnlige glæde, som vi føler ved at lave det. De må gerne blive lidt bange og lidt overrasket. Live and let die. Til audition, der lavede vi et klassisk James Bond-show, og det blev selvfølgelig gjort på en taekwondo-agtig måde. Idéerne til showene, de kommer fra film og gamle tv-serier, man har set, da man var barn. Ens barndomshelte. Tit så har folk set noget i en film, hvor der er en, der kaster en anden eller sparker igennem et eller andet. Og så tænker de, det skal vi også gøre. Den kan vi godt lave. Vi vil gerne have, når vi går på scenen, at folk bliver underholdt og blæst tilbage i sædet. I aften, der sætter vi bare en lidt højere ind til vores audition. Vi har smidt nogle flere elementer ind, som vi leger med. Det bliver action, det bliver vildt, det bliver skideskidt. Felix, har du nogensinde set kombinationen af italiensk gastronomi kombineret med japansk eller asiatisk kampsport? Nej. Jamen, så se godt med her, fordi vi skal nemlig se DT. Hvad så? Er I okay? Ja, jeg tror, vi er ganske okay. Ja, og padderne deromme, I er også okay. Ja, de har skjoldt til at beskytte mig. Hvad står DT egentlig for? Det står for Danish Taekwondo Demonstration Team, og det er det danske opvisningshold i taekwondo. Ja, jeg kan godt forstå, at I forkorter det lidt. Ja. Peter, hvis vi starter med dig, min ven. Hvad synes du om den her voldsudgivelse her på scenen? Jamen, prøv at høre her. Sidste gang, der fortalte I en sådan James Bond-agtig historie med, du rører ikke, det er min dame, og var der noget, og det der, det skal I heller ikke gøre, og I sprang rundt. Og fortalte sådan, tog udgangspunkt i James Bond, der fortalte en lang historie. I dag, der havde I valgt at fortælle en historie, der er nogen, der har købt for lidt pizza. Altså, forstår I, hvad jeg mener? Og det er både pis bange for og meget fascineret af, når man sidder og finder på, hvad skal vi fortælle? Hvad med, at der er nogen, der køber for lidt? Det den historie, laver vi. Og det var jeg på en måde glad for, at springe ud i sådan en historie. Det tiltalte mig, jeg ved ikke hvorfor, så ud over
at fortælle den lille musehistorie med det der, der var købt for lidt pizza, så gjorde I det jo meget, I nogle meget stærke mennesker, og I gjorde det meget fantastisk. Men, og jeg synes også, historien var sjov, det der med pizza. Jeg forstod det ikke helt. Ja. Men jeg var glad. Tak, ja. Det håber jeg da, Peter. Tak til dig. Top Gun, hvad med dig? Jeg synes, det var fuld action selvfølgelig, og I er vildt gode til det, I gør. Det var også lidt som om, at det var sådan et skoleteater med nogle børn, der havde fået alt for meget Red Bull. Det var meget, det passer meget, det var meget sådan noget, jeg slår dig nu, jeg blev slået. Jeg vil se noget, sådan noget ordentligt rive fat i, men I tæver mig, uden tvivl, og så skal der købes mere pizza, altså. Ja, der skal helt klart købes mere pizza. Cecilie, ønsker du også, at der var nogle af de her DT-DT-folk, der rev lidt mere fat i dig? Ja, for jeg fik associationer til American Wrestling, og det er sjældent godt. Ja, det. Ja, ikke? Ja. Altså, jeg har det sådan historier, som bliver fortalt uden ord. Det er jo der, jeg selv kommer fra. Der er det rigtig, rigtig vigtigt. Det er meget let for øjet at afkode, hvad historien er, A til B. Og det synes jeg, jeg gjorde første gang med James Bond-temaet her. Der var for meget unødig visuel støj, så jeg vidste ikke helt, hvor og hvem jeg skulle følge, hvis det giver mening for jer. Og så er jeg ikke sikker på, at kampsport som historie fortæller, har så lang levetid. Det var ikke en lang historie. Det var det med pizzaen. Nej, men jeg blev tabt alligevel, okay. Og det var lidt for unuanceret. Det er måske det med, altså man kæmper om en dame, og så ender man med en tom pizzabakke. Det kan man jo godt forstå. Jeg synes, at den måde, I praler jeres taekwondo på, synes jeg faktisk er meget overlænt. Men det bliver også meget kampsport på en eller anden måde. Jeg vil nødt møde jer i en sort gyde. Jeg ved, I vil slå mig ihjel på en elegant og smuk måde, men... Vi skal bare pizza klar. Jeg tror, jeg går videre. Men jeg savner altså også... altså, den måde anden skiftehold af ninjaer kom op af gulvet på, synes jeg var imponerende. Jeg synes faktisk, koreografisk set, det var godt, men... Jeg manglede sgu noget. Jeg mangler noget topping på den pizza. Var det ordene? Ja, det var det. Det var godt. Tak til alle fire. Hvis du derhjemme vil se DT igen, så skriver du selvfølgelig DT i en sms og sender den til 1234. Og giv så lige en ekstra klapsalve. DT. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har talent, så følg os på vores YouTube-kanal. Eller find os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.